Den er nu på... Den er ved at være lidt varm. Det er sådan... Den er jo på 60 grader, kan man se her. 60 der. Nu tager den vand ind. Det gør den, fordi at den skal jeg skal sige, skylle lidt, så er det vand ud. Skyller lidt, og så er det vand ud. Ej, det stoppede. Vi skal da have den op på det der C der. Det der C. Det betyder, at den kører hurtigere. Nu kører den stærk. Er I klar? Nu kører den stærk. Den er rigtig god.